alle sammen. Der er sikkert mange, der har ventet på, at jeg laver den her video. Hvorfor at jeg ikke sådan, lægger videoer ud særlig meget lige nu. Det er simpelthen fordi, mig og moren, vi arbejder rigtig meget på en serie, som vi skal have gjort færdig sådan ret snart. Eller første sæson, nu skal jeg gøres færdig ret snart, før vi lægger første episode ud endnu. I har nok set, at der er kommet en trailer. Og sådan, altså, det bliver sådan en sindssyg film. Altså, med humor og helt. Men det er sådan, jeg har ikke tid til det. Jeg får stress af, når jeg har så meget. Jeg fik så stress af, at jeg overhovedet skulle lave den her video, men det er for at I skal vide, at alt sammen det er okay. Der kommer video ud ret snart igen, håber jeg. Ja, altså, jeg er lidt bange for, at vi kan nå at lave første sæson på den her måned. Så derfor er det sådan, altså, hvis vi ikke når at lave 3 afsnit, tror jeg nok det er, i den her måned, så kommer det til at tage længere tid, før at der kommer noget video ud. Og så er der sikkert også nogen, der godt vil vide, hvorfor jeg ikke rigtig laver gaming-videoer mere. Der er sket det på min computer, at den har fået virus. Og så er det sådan, jeg har prøvet at optage før, men jeg kunne simpelthen ikke få det ind. Altså, jeg kunne ikke få det ind. Den stod bare og uploadede i mega lang tid, og der skete ikke noget. Den kunne kun uploade den, men den kunne ikke, et eller andet bekræfte den, eller et eller andet. Altså, det er lidt, der skulle den op på 100%. Den kom bare så måske op på 5% og ikke mere. Så står den bare i 3 timer eller et eller andet. Så det er så også grunden til, at jeg ikke laver gaming-videoer lige nu. Jeg er meget ked af, at jeg overhovedet ikke har tid til det, men jeg vil gerne lave videoer. Jeg vil gerne. Men det er lige før det er næsten umuligt for mig lige nu at lave videoer på grund af, altså, jeg har ikke rigtig sådan tid til at lave andre videoer til at vente på, at serien den kommer ud. På grund af, at jeg skal arbejde så meget med den. På grund af, at den bare skal være perfect. Eller det vil jeg gerne have, at den bliver. Og ikke bare sådan noget nærmest som en hjemmevideo. Men nu når vi er i gang, så kunne jeg måske også godt fortælle om, hvad den sådan handler om. High School in Asnæs, den handler om 2 bedste venner. Og jeg har sådan lidt hovedrollen i den faktisk. Selvom jeg faktisk mange gange har tænkt på, at jeg gider faktisk ikke at have hovedrollen i den, på grund af at det bare, når jeg selv laver alle de der serier, så er det bare som om, det kun skal være mig. Men på en måde, synes jeg bare, at den her rolle, den vil jeg virkelig godt have. Men alle de andre gange, hvor jeg har lavet roller og sådan noget, der synes jeg faktisk ikke, jeg skulle have været hovedrollen der. Men i den her serie, der tænker jeg bare, jeg vil virkelig godt have hovedrollen i den. Altså, jeg fandt sådan på den. Men, ja. Den handler så om 2 bedste venner, der hedder Sebastian og Thomas. Jeg spiller Sebastian, og moren han spiller Thomas. Og den handler så om, at vi så bare sidder
det er ved vores pladser. Altså sådan ude ved gangen der, eller ved kantinen der, hvor man plejer at spise mad. Der sidder vi så, og så snakker vi bare om alle mulige ting. Og det bliver nok i sæson 2, men der kommer der en ny pige på gymnasiet. Altså selvom vi ikke faktisk er gymnasiebørn, men så kommer der en ny pige ind på gymnasiet, som jeg så synes, der er rigtig lækker. Og så prøver jeg så at score hende. Og det vil moren så hjælpe mig med i serien. Altså Thomas hjælpe mig med. Og så, men hun synes bare, at vi er 2 idioter. Men jeg er ikke helt sikker på, hvem der skal have rollen som hende. Silke, som der også er med i vores kanal. Altså, jeg spurgte hende, om hun godt ville være med, men nu er det sådan, vi kan næsten aldrig sådan se Silke. På grund af, at hun er, hver gang jeg nærmest er hjemme hos min far, eller ja, hver gang jeg nærmest er hjemme hos min far, så er hun her i Asnes, og når jeg så kommer over til Asnes, så er hun i Fårevejle, og det bliver lidt svært at komme i kontakt der. Altså sådan møde hinanden. Så ja, jeg er ikke helt, altså hun vil gerne være med i den, i hvert fald. Men ja, det var den her video. Jeg håber I fik information nok til alle de her ting. Så nu vil jeg bare sige hej hej. Jeg er faktisk så på knæ hele dagen.